Jeg hedder Bajke, og jeg er 30 år, og jeg bor på Christiania med mine to børn og min kæreste. En dag var der en skurvogn ledig, og fordi at alle kendte min mor, fordi hun havde været der så meget, så fik hun huset. Og vi er på vej i babyklubben. Ikke, Selma? Min mor er fra Finland, og min far, han er fra Uganda og Iran. Så jeg er sådan en rigtig mix at vokse op her på Christiania. Gør også, at man bliver lidt sådan multikulturel. Der er så meget, der bliver vist så meget negativt i medierne. Så hvis du ikke selv har været herude, og hvis du ikke kender nogen, der bor herude, så kan det måske være meget svært at forstå, hvordan det hele fungerer. Så det er sgu ikke altid, jeg lige siger, at jeg bor på Christiania. Hvis folk spørger, hvor bor du, så siger jeg bare Christianshavn.